Hej, jeg hedder Britt Stakis. Jeg vil vise dig, hvordan du kan lave sådan en kurv ud af reklamer. Vi starter med at lave en lille kurv. Vi skal bruge de her reklamer, som har de her hæfter i. De her reklamer, som er svejset, det er lidt sværere, fordi man skal lave dobbelt så mange af dem. Så vi tager dem her, og så fjerner vi lige de her hæfter. Og så klipper vi den ned i midten. Cirka midten, det betyder ikke noget, at det ikke lige er helt lige, og det ikke er lige midten. Så skal vi bruge en lim og sådan et grillspyd. Og så selvfølgelig saksen. Jeg tager grillspydet. Og så skal vi have rullet dem her op. Vi starter med at lægge grillspydet. Cirka sådan der. Lige tage hjørnet ind over. Og så kan man lige med neglen lige få den fast indenunder. Og så ruller vi. Når jeg har den taget den op, så plejer jeg lige med højre hånd lige at dreje lidt rundt. Væk fra kroppen, fordi så strammer jeg den lige lidt. Putter vi lige lim på her. Ruller den færdig, så holder jeg lige på limen her i en 2-3 sekunder for at være sikker på, at den holder, og så trækker jeg pinden ud. Hvis jeg ikke kan få pinden ud, så holder jeg let med denne hånd, og så drejer jeg med højre hånd pinden ind mod mig selv og trækker ud af. Så kan jeg få den ud. Jeg prøver lige igen. Det er ikke godt, hvis man har den lige på, fordi så bliver den så kort, den her. Den skal helst være sådan der, fordi så får vi en længere pind, når vi får den rullet sammen. Og den her lidt løs i det, så der tager jeg med højre hånd og drejer væk fra kroppen. Og så kan man se, hvordan den lige strammer op. Sådan der. Og den skal jeg ned lige. Nogle af dem, der er det nemt at hive pinden ud igen. Det er ligesom at lave pileflet, når vi skal til at flette med det, fordi der er sådan nogle rør her, der skal flettes rundt om hinanden, og det er lidt ligesom at have fat i en træpind, eller en pilepind. Der skal laves mange af de her. En lille kurv, der går nok omkring 3 reklamer til. Så det starter man lige op med at sidde måske en halv times tid, inden man er klar. Og lige fletter en masse. Jeg gør nogle gange det, jeg sidder og fletter en hel masse. For når jeg så går i gang med at flette, så kan jeg bare fortsætte. Så behøver jeg ikke at vente på, at jeg hele tiden skal flette. Men så har jeg dem liggende klart. Se, det er rimelig nemt. Ikke nogen problemer i det her. Jeg bliver bare lidt beskidt på fingrene, og bordet det skal helst være et arbejdsbord. Men sådan her fortsætter man, til man har rigtig mange af de her pinde. Og det har jeg også selvfølgelig. Jeg har lavet en hel masse. Vi vil ikke starte med den helt store kurv. Vi vil tage en, der er lidt mindre. Tag og starte med sådan en her. Jeg har valgt, at jeg vil lave den rundt om en flaske. Man kan lave det rundt om ting, hvis man har lyst, eller man kan bare lave en kurv i den størrelse, man nu lige har lyst til. Men i starten er det faktisk meget nemt at have noget, man kan flette rundt om, for så er man sikker på, at det bliver helt lige. Hvis I kigger på den her, så kan I godt se, at den er en lille smule tyk i bunden, og så bliver den lidt smallere. Fordi i starten, der flettede jeg ikke rundt om noget, der er noget herop, så flettede jeg rundt om min flaske. Men jeg synes ikke, det gør noget. Det er en charme i sig selv. Jeg viser, hvordan vi starter op på sådan en her.
starter med 6 pinde, som skal ligge sådan der. Det er starten. Så skal jeg have 2 andre pinde, som skal samles. Det vil sige, at vi skal lige have dem sat ind i hinanden. Nogle gange så skal man lige finde nogen, der passer sammen, så man ikke skal mase for meget. Se, den her passer lige ind her. Så skubber vi den lige sammen. Den første pind, vi skal flette med, den bøjer man lige sådan, ikke på midten, men så der er en lille forskel her. Så tager vi de 6 pinde her. Og så tager vi den her rundt om her. Sådan. Så tager jeg lige den her, bøjer ned og lægger bagved. Den anden her lægger jeg foran. Den der kommer her nedefra, bøjer op og ind foran. Den her bøjer jeg ned og nede der. Den der kommer op her, sådan der. Og den der ligger ovenover, den bøjer vi ned under her. Så har vi startet med lige at låse den lidt fast. Så lægger jeg ned på bordet, fordi nu skal vi have bøjet de 3 pinde lidt ud her. Sådan her. Og så skal vi så arbejde med de her 2 pinde, vi kører rundt om. Starter med at tage den her. Bøje hen over her. Det er lidt nemmere lige at løfte den op. Den her, det er de her 2, vi arbejder med. Den her skal bøjes hen over den her og nedenunder. Jeg skal lige skubbe den lidt på plads. Og den anden, den skal nedenunder og op her. Den vi har nedenunder, den skal så lige op her. Det vi skal gøre, det er, at den ene skal hen over, mens den anden ligger nedenunder. Bøj lige de 3 ud der. Den her ligger nedenunder. Den der ligger ovenover, den skal nedenunder her. Man skal lige skubbe lidt på plads. Den der ligger ovenover skal lige nedenunder her. Kan I se? Den der ovenover nedenunder her. Lige skub de 3 ud. Den her. Sådan her. Ovenover. Man må gerne mase lidt med det. Fordi det skal helst være lidt stramt. Jeg vil ikke have, at det er alt for løst. Se, nu har vi været helt gang rundt. Man kan lige rette dem til, så man får det til at sidde sådan med jævne mellemrum. Og vi fortsætter. Jeg kan se, at de her 2, den her nedenunder. Lige bøje lidt til den her nedenunder. Nu skal vi forlænge den her, så vi tager en af de andre pinde. Og så skubber vi den sammen. Se lige om den passer her. Det gør den sommer. Og skubber den så langt ned over, indtil den sidder fast. Sådan der. Nedenunder. Og så sørger vi lige for at mase det lidt på plads. Nu, at det begynder at
Og ser meget godt ud, når man kommer lidt ud. Man kan selvfølgelig sørge for i starten at få det skubbet helt fast. Det må man selv sådan, hvordan man har det bedst med, om det skal være meget tæt, eller om det skal være meget løst. Så kører man ud i den størrelse, man gerne vil have. Jeg tænker, at vi laver over den her flaske, så vi måler lige. Ja, vi kører lige en omgang mere. Og jeg skal lige have forlænget den her. Sådan her, vi kører lige en omgang mere, inden vi begynder at arbejde opad. Man finder ud af, om man bedst vil arbejde højre om, eller om man vil arbejde venstre om. Det er fuldstændig meget, hvad vej man kører. Man skal bare finde den vej, man har det bedst med. Se, om vi skal til her. Jeg må gerne mase lidt, så det bliver fladt. Vi måler. Sådan, jeg maser lige lidt ned. Nu kan vi godt begynde at arbejde opad, så det jeg lige gør, det er, at jeg lige bøjer dem op her. Jeg skal lige have forlænget den ene her. Så. Sådan her. Kan vi se. Det her, jeg så skal gøre nu, det er, at jeg tager den her og lægger bagved her. Tag den op. Tag den her. Lægger ind over her. Jeg skal lige mase det lidt ned, så det ikke er alt for løst. Se, det er rimelig nemt, når vi lige kommer lidt heroppe af. Det er smadret nemt, man lægger den bare ind bagved der. Den her skal lige forlænges. Den her. Skubber lige lidt ned. Op med det der. Det kan altid være lidt besværligt lige her i starten, men lige så snart det kommer lidt heroppe af, så er det nemt nok. Så er vi ved at have været en omgang rundt. Lige rette det lidt til, og så lige skubbe lidt ned. Sådan her. Det, som er nemt nu, det er jo, når man kører rundt, det er simpelthen bare den her. Ind bagved den der. Skub lidt ned. Den næste om bagved den her. Jeg synes, det virker nemt, når først man er kommet lidt heropad. Så hele tiden lige skubbe lidt ned, så det går rimelig hurtigt, synes jeg. Så vi har allerede fået den sådan der. Og så arbejder man hele vejen op.
Så kommer man op til toppen her. Jeg tror, jeg vil stoppe her. Det passer meget godt. Når jeg så har den, så skal vi selvfølgelig lige have flasken op igen. Så skal vi have sluttet af. Den her, der er herude, den lægger vi lige ind der. Og den her, den kommer også ind. Her. Sådan. Den pind her, den tager jeg ude. Og så ind. Og jeg skal se, vi har dem faktisk lange nok. Vi har dem her lange nok til, at vi kan køre dem rundt om tre gange. Det er nemmere. Vi starter med at gå bagom den første, foran og så bagom. Det er fordi, de er lidt lange, så bliver det måske lidt besværligt at se. Ved du hvad, vi klipper dem lige af. Det tror jeg faktisk vil være nemmere. Vi klipper dem af i den højde her. Nej. Det venter vi med. Vi kører. Vi starter med at køre bagom den, der er lige foran. Så er foran, og så går vi bagved. Vi lægger den ned der. Sådan her. Den næste, den kører vi bagom, foran og bagom den næste. Den næste starter med at køre bagom, foran og ind bagved den næste. Vi skubber lidt ned. Den der bagom, foran og ind bagved. Bagom, foran og ind. Det bliver pænt kant. Bagved, foran og ind bagved. Bagved, foran og ind bagved. Bagved, foran og ind bagved. Bagved. Skal vi have den ned igennem der. Lige stramme lidt til. Den skal så bagved. Og så skal den ind igennem her. Vi kan lige bruge den her pind til lige at lukke lidt op, så det er lidt nemmere at få den her ind. Den starter vi med at komme op igennem her. Okay, nu knækker lidt over, så det gør ikke noget, så den lægger vi bare her. Se, nu har vi de der kanter derinde. Dem skal vi ikke klippe af endnu. For det vi skal gøre nu, jeg skal lige rette den lidt til. Man må godt lige møve den lidt til, så den er pæn. Det ser godt ud. Det ser rigtig godt ud. En god kant. Så det vi skal nu, det er, at vi tager noget trælim. Og så starter vi lige med at køre hele vejen herom på kanten. Og så skal den have et lag over det hele. Når det så er tørret, så klipper vi de her kanter af herinde. Og så kan vi lige give en lidt mere lim herinde, så vi er sikre på, at det holder helt fast. Og så har vi mulighed for at male den. Jeg har malet den her i sådan en brun farve, så det kommer til at ligne en rigtig pileflet. Men prøv at se, hvor lækkert at det kommer til at se ud, når man er helt færdig med den. Den skinner også lidt på grund af limen, vi har kommet på. Jeg håber, det var til at forstå. Jeg lægger nogle flere videoer ud med, hvordan man laver nogle anderledes ting, når nu jeg kommer videre med det. Tak fordi du kiggede med.